Der er jo meget nogen, der har lidt problemer med påfuglemønster. Jeg har lige lavet en lille bitte prøve her, så jeg vil lige prøve at vise jer, hvor simpelt det i grunden er. De fleste hækler en kant hernede og hækler fastmasker op. Jeg synes, det bliver kønnest, hvis man slår maskerne op på en strikkepind, og så hækler dem af. Men det er jo individuelt, og det er fuldstændig ligegyldigt. Men her kommer tricket. En lille hæklenål og en meget stor strikkepind. Træk en lang maske op. Over på strikkepinden. Ned i den næste maske. Træk op. Over på strikkepinden. Og det gør man bare rækken ud. Det er faktisk ret simpelt. Ja, min mand han står og filmer. Jeg er lige nødt til at nå rækken over, for ellers kan jeg ikke vise jer, hvordan vi gør den her færdig, så I får påfuglemønstret. Så I må lige have tålmodighed med mig. Jeg håber, det er okay. Men simpelthen, jeg tager det så i bagerste maskelænke, fordi det synes jeg bliver kønnest. Ellers så bliver det så kompakt. Jeg kan godt lide, det er lidt luftigt. Ligesom en påfugl, ikke? Og bare ned i hver eneste fastmaske og hente en maske op. Og over på goddags, du store strikpind. Og den næste, og den næste, og den næste. Jeg kan godt se, det tager sin tid, men det giver til gengæld også noget for hver en række, man har lavet. Det må man jo så sige. Og nu er jeg der ved snart. Så jeg kan vise jer, hvordan vi så fortsætter. Jeg skal lige være sikker på, at jeg har rigtig maskeantal. Der har jeg 4, og der har jeg 4. Jeg har rigtig maskeantal. Jeg skal bare lige have en mere op her. Op med den. Så er vi klar til at hækle tilbage. Så det er det sjove ved det her. Man vender aldrig nogensinde arbejde. Nu tager jeg så 2, 4, og det kan man selv vælge, hvor mange man vil bruge, ikke? Hvor mange man vil tage af. Og så husk, det er en lang maske, du skal have med herop. Og en kædemask. Og så er du faktisk klar til lige at bryde ind i cirklen. Kan I se det? Og så 1, 2, 3, 4. Det var de 4, du lige tog af, så dem har du at gøre med igen sådan på næste omgang. 4 igen her. 1, 2, 3 og 4. Og de sidste 4. Up til væk med pinden. 1, 2, 3, 4. Og ved I hvad, venner? Så starter vi forfra. En lang maske over på Kalorius. Næste op på Kalorius. Og næste. Og sådan bliver I bare ved.